Okay, Team Hagrid, prøv at fjerde til en ny video! Ej, okay. Og undertegner er altså... Pikken. Oh, hold nu din kæft. Hold nu din fucking kæft på det der pikken. Du skal fucking ikke til at køre ind på det. Jeg er fucking nød. Nej, nej. Hold kæft. Hold kæft. Snak til ham. Nej. Du er sådan en fucking gang. Nå. Men Team Andrew Roth her med en ny BK video. Det lyder altså ret fedt. Igul og... Hvis du bare satte et P på, han ikke? Hold nu kæft. Så ville der stå pikul. Ja, pikul. Nej. Det var fordi man skulle ikke trykke sig. Pikul. Så skal der være et E i stedet for et I, okay? Nej, nej. Alright? Nej, ellers så står der pikul. Et I, det kan godt lyde som et E nogle gange. Ja, men... Om vi kan opkalde det igennem den der port. Pikul, står der så. Det er ikke engang, det lyder bare fagget. Nej, pikul. Og det gør det andet også. Se, han er ude foran. Ja, så. Så hold din kæft med den der pikul, okay? Nå, men Team Angry Dwarf her, og hvis I ikke kunne forstå, hvad jeg sagde før, så siger jeg det igen. Team Angry Dwarf her, det har jeg sagt mange gange nu. Ny BG. Ny og ny, det vil jeg nu ikke kalde den. Altså, det er jo en gammel BG, fra tilbage i 96, så det er jo det er sjovt, det er interessant. Det er en interessant, interessant synsvinkel op i det med det her mening. Det synes jeg, det synes jeg. Altså, det er jo det her forhold mellem de gamle gamer og de nye gamer. Og hvad der ligesom sker der, gamle BG'er, nye BG'er. Det er meget interessant, meget spændende. Emil? Ja. What the fuck? Hvad mener du, Jørgen? Den har lige været her. Hold din kæft. Jeg sagde sgu ikke det lort. Du sagde ikke det lort. Nej, nej. Hvem gjorde så? Jørgen Lidt, for fanden. Jørgen Lidt snakker sgu da ikke om World of Warcraft. Han snakker sgu da lige præcis det, han har lyst til. Ja, det kan godt være, men han snakker stadig ikke om World of Warcraft. Og ja, det ved du, fordi du er sammen med ham 24-7 eller hvad? Ej, kæft nej. Jørgen Lidt, han er klar. Jørgen Lidt er sej, men han er den helt store idol, altså. Jørgen Lidt. Han er god. Han kan bare det der med poesi. Poesi? Ikke en skid, han kan. Det er sgu ikke poesi, det der. Det er bare... Det er bare liderlighed udtrykt på en, på en filosofisk måde. Præcis. Og det kalder du... Nej. Og det kalder du filosofi, hva'? Yes. Det var derfor, du aldrig nogensinde blev advokat eller filosof. Hvad fanden er filosof, det lyder ret spændende. Ja. Okay, go. Jeg sagde, hey, der er en healer. Hvad fanden er det, hun? Jeg vil nok, du er oppe ved lamper mere. Jamen, jeg er ikke oppe ved lamper mere, jeg er nede med Gold Mans. Det er kun facts, der er til Gold Mans. Nej, mand. Det er de der Gold Diggers, der er dernede. Gold Diggers? Gold Diggers. Oh, hvad fuck skal det? Åh, jeg gider den der feral cat godt lade være med at løbe sin fucking mand. Nu kommer Jørgen Lett lige om lidt igen. Jeg kan sikkert møde på vejen. Åh, nej. Giv mig lige 5 sekunder før han kommer, ikke? Så har jeg tid til at løbe ud, finde ræb og hænge mig. Fjert, man. Jeg vil godt have din computer, hvis det er der. Men det er godt arve. Det skal du nok ikke. Jeg vil også godt have din overkamp, så jeg skal lige bruge koden nu. Hvis du nok gør, ikke? Bare sådan en sikkerhed. Jeg skal nok skrive det alt sammen i mit testament, der. Nej, men jeg kan bare få det nu, hvis du ikke når at skrive testamentet. Testament, det. Hold bare sådan kæft, det. Bare sådan, bro. Jeg er sikkert spille. Emil, jeg skal ikke have min account hacket. Specielt ja. Ikke af dig. Så ved du, det er mig. Ja. Og det ville gøre mig pisse sur. Jeg vil jo ikke hacke, jeg vil bare gå ind på den og se, hvad du har tænkt. Ja, så ville du nakke nogle af mine ting. Nej, jeg tager lige det her, og så sender jeg det, og håber, han ikke opdager det. Og hvis han spørger, så siger jeg, det var et uheld. Jeg ved ikke, hvordan det er kommet til at blive sendt til Argos. Nej. Altså, det kan jeg jo heller ikke vide, hvis det er din bror er blevet hacket med. Jeg kan jo ikke. Nu er den der simpelthen er lort til mig, eller altså. Det kan du sgu da godt, hvis du er den eneste, der kender mit fucking password. Men du ved jo ikke, om det er nogen, der har hacket din konto i princippet. Altså nogen, som ikke er mig. Så hvis din konto bliver hacket i morgen, og det så ikke er mig, så vil jeg være så uheldig at blive beskyldt af dig alligevel. Ja, men sandsynligheden for, at det er dig, sådan...
du stopper, og den her lige der. Det synes jeg altså er meget fordømmende, det der, Mikkel. Det kan jeg ikke... Fordømmende, hør lige, dreng. Jeg er filosof. Filosof. Du er ikke fil... Det hedder filosof. Det er sgu da lige meget. Det er sgu da... med F, mand. Det er sgu da ikke lige meget. Fuck, så får han bare lige fuldt liv. Fuck ham. Der er herovre, du fag. Ja. Jeg er sjovt nok på ham. Nej, du er han. Hvor er det? Jeg kan ikke se ham. Nå, så er jeg på en anden her. Så bliver jeg nakket. See you guys. Nå, okay, det måtte jeg sige. Kom nu, man burst ham, man. Hold nu kæft, jeg er død. Er du død allerede? Ja, man. Hvad laver du, man? Kæft, jeg stadig. Stik mig Pepsi. Det kan jeg sgu da ikke. Jo, du kan. Jeg sidder sgu da lige og gamer. Hvad er der? Jeg kan ikke se et skid. Hvad med det her? Ellers så kommer Jørgen Lett igen, mand. Åh, nej. Jeg kan allerede se ham herfra. Fuck, det var noget, mand. Hvad skal vi nu høre? Vi skal ikke høre med Metallica. Jeg overgår ikke høre med Metallica. Kan du ikke lide Metallica? Jo, jeg kan. Nå, så kom der heldigvis. Kan du ikke lide Metallica? Jo, jeg kan, for fanden. Jeg sagde bare, jeg ikke gerne vil høre noget andet nu. Kan ikke lide Metallica? Åh, hold nu din kæft. Pickle hader mig. Jeg kan... Nej, det... Bare fordi jeg siger, at jeg ikke har lyst til at høre Metallica lige nu, så er det fandme ikke det samme som, at jeg hader Metallica. Mikkel. Det må du lære at forstå, altså. Det ville man jo også kunne gøre. Hvis der er en chat, der er sådan en pickle. Du ved sådan en pickle. Nu holder du bare din fucking kæft lukket. Ja. Helt lige, jeg er den bedste på vores hold. Mikkel, jeg er sikker på, at alle der sidder og ser den her video, de hvordan kan jeg være den bedste på vores hold? Det er fordi, jeg stjæler alle de andres killingsblød. Det er også en fejl. Det er en blød. Du spiller sådan en glitch. Åh, jeg er fandt i vandet. Jo. Fuck, der er egentlig varmt her. Hvor er så varmt? Hey, der er sådan en faggot løve herovre. Det er sådan en drøb faggot løve, der var lige herovre. Sådan en lysende, hyggelig løve ting. Så er jeg ved at blive kvalget den der pepsi. Det var dejligt. Hvor er det dumt? Hvor har du gjort dig pepsi? Men jeg bare nægte gælder det. Har du sådan noget endnu? Hvad for en? Pepsi? Nej, for fanden. Den er i mit glas. Jeg skal forbi dig for at komme hen til vinduet, ikke? I to tosser. Hvad har I? Har I nogle overvejelser omkring aftensmad? Det vil sige nej. Ja. Henter I pizzaer, eller hvad gør I, eller et eller andet? Hvad har du forestillet dig? Jeg kunne faktisk også spise pizza en gang til. Så går du bare over. Det er bare fordi, det er jo en masse mad. Hvad med dig, Mikkel? Jo, det er, man kunne da godt klemme en pizza ned. Jeg tror, vi tager pizza fra. Jeg ved ikke engang, om jeg har penge. Jo, det har jeg. Jeg har jo, man, du er rich kid. Jeg er sgu da ikke rich kid. Ja, jo. Er det stensikker, man? Ja, jeg er sgu da. Jeg sagde bare, at den er stensikker. Jeg sagde ikke, du var stensikker. Du sagde jo rich kid. Ja, det er du også. Den er stensikker. Der er ikke så meget. Du har glemt at give mig symbiosis. Hey, kom over til farm. Det der, det er alligevel tabt. Kom over til farm. Ja, du ret. Jeg har brugt kendt. Der er en healer. Der er kun en healer. Er du klar? Kom nu. Ja. Hvor er det, dør jeg af? Oh my god! What up, buddy night? What up, buddy night? Pumpe, mand. Nej, for fanden, der er to. Og nu er der en. Forkert. Lockout, lockout. Forkert key, okay. Oh, fuck, vi får munden. Oh, han dør. Oh! Bounce. Ja, han er død, mand. Han blev en voldk. Voldnakker i ansigtet. Ja. Så han fik et grimt ansigt. Han havde et grimt ansigt. Han var undead. Hey, det er jeg. Tag lige blæksen. Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. ved du hvad? Der er chancen for, at der er en rogue, jeg forstår. Nej, der er ikke nogen rogue. Der er sådan fra andre players. Jeg tager gode mand. Godmorgen. And I go to the stars. Du kan godt lide sang. Ja, for fanden. I'm running out of the water, man. Hvorfor? Jeg bruger næsten aldrig min burst. Jeg glemmer altså at bruge den. Ja, skal jeg bruge min burst? Hvor er healeren? Hey, er du her? Hvor er healeren, man? Ja. Er det ham der Jalank? Nej, healeren er væk. Ja, herop. Han hedder Freezy et eller andet. Freezy Floyd. I don't know. Jeg står frequency, man. Ja, frequency, det kan godt være. Jeg står stadig. You get lucky. What up all night, you get lucky. Hey, må undskyld, hvis jeg sidder i søen. Men jeg kan ikke finde på andre at lave det. Oh man. He's sitting there and singing like a little gay boy.
Åh, har du røstet? Nej. Tror jeg. Jeg ved da også, symbiosis. Er du overhovedet her? Nej, du er ikke engang. Øj. Jeg kommer lige med. Tart. Der er 16 sekunder. Det overgår jeg altså ikke at vente på. Ses. Øj, det kan da meget tight. Det var dig, der rystede Pepsi. Spil du lige Pepsi på din strømme der? Ja, fordi jeg skulle åbne den, når du rystede. Øj, Emil. Og nu har jeg lov at kalde dig en tart, altså. Du har lige fået det lort. Det er dit skyld. Nej, for helvede. Jeg vidste ikke, du var rystet. Det kan jeg ikke se på det. Nej, for fanden, så kunne du åbne den med lidt forsigtighed, ikke? Det gør jeg, altså. Jeg åbnede den her, fordi jeg skulle komme med nogen computer. Kom ind, kom ind til Black. Kom nu bare ind til Black Smadder. Får jeg så symbiose, så? Ja. Nej, der er hårde derinde. Ja, for fanden, det er dem, vi skal slagte. Slagte? Hvad snakker du om? Der skal blive slagtet her, mand. Du bliver slagtet mere end sådan noget slagtekøer, mand. Slagtet? Det hedder ja. Kødkvæg. Præcis. Hvad er det? Hvad kan det lige? Hvad gør jeg? Hvad? Symbiosis, mand. Åh, så væk herfra. Væk? Så ikke angribe, mand. Hey, så vent til jeg i stedet. 2, 1... Vi går på raiden, mand. Nej. Vi går på healeren! Gå på... Øj... Gå på healeren! Hvem er healeren? Ham herovre, der står på huset. Vestmød, Blacksmød. Han er stunnet. Jeg tror... Åh, vi bliver knippet. Og på healeren, på healeren! Åh, jeg bliver hele tiden rooted og stunnet og rooted og stunnet og stunnet og rooted. Jeg stunner. Åh, jeg dør også. Oh my god. Run. Åh. Oh. Lige pludselig var det bare alle sammen, altså. Det er ret mærkeligt. Nej, man. Vi får knivet. Skal vi bare opgive? Du skal bare stå og danse her. Nej. Åh, oh shit, vi bliver gangbanget, prøv at se pointene, åh, oh fuck. Hey, vi kan også spille Dota. Har du Dota på din computer? Nej. Så gider vi ikke. Vi gider ikke vente på, at vi skal starte. Lad os have ham der trompen. Nu skal vi spille Minecraft, ja. Ja, vi vil hellere spille Minecraft på Dota. Springe ting ned. Vi skal springe Hogwarts fuldstændig i luften, når vi batter mod hinanden. Kom og hjælp mig med det. Hvor nej, det er uden. Og du er sindssygt for tiden. Ja. Det er helvedes til det for tiden. Hvordan skal jeg vende mig til min stemme? Den vil jeg også bruge. Hver gang jeg ikke spiller med dig, så er jeg altid sindssygt. Når jeg sidder og spiller med dig, så er jeg altid lort. Nå, okay, Team Angry Golf til... Det her var det andet afsnit af... Epic Ganking in BG's. Du taler rigtig sådan en smidt. Epic ganking. Nå, ja, jeg filmer sjovt nok, Emil. Ikke mere. Jo. Nej. Jo. Og. Nej. Og. Okay. Gør det sgu da ikke. Jo. Du har jo stoppet. Nej. Åh, men, ja, egentlig.